Danmark. Vi er Weltot fra Republikken Korea, et firma, der direkte producerer den Blackbody strålingsondolen, som halverer energiforbruget. Reducerer CO2-udledningen og halverer elregningen. Denne video viser, hvor hurtigt og nemt Weltot-systemet blev installeret i et 63 kvadratmeter stort klasselokale på en offentlig folkeskole i Korea. Dette system opvarmer overalt i verden med kun halvdelen af den elektriske energi og reducerer kulstofaftrykket. Det er et helt andet koncept end varmekabler, varmefilm, grafenvarme og varmepumper. Og det bruger kun en halv til en tredjedel elektricitet. Halvdelen af den elektriske energi. Halvdelen af elregningen. Solid metalrørkonstruktion. Næsten permanent takket være sort belægning. Der er modstandsdygtig over for salt og fugt. Lavere byggeomkostninger og kortere byggetid. Ingen kedelrum nødvendig, højere pladsudnyttelse. Sikker mod frost, fordi der ikke bruges vand. Ingen lækager fra de øverste etager. Fugtfunktion, der forbedrer forkølelse og astma. Bruger strøm til sommerkøling til vintergulvvarme uden ekstra strøminfrastruktur. Danmark bruger i øjeblikket i vid udstrækning vandbaseret opvarmning med gasfyr og varmepumper. Men regeringen arbejder aktivt på at reducere drivhusgasudledningen med 70% inden 2030 og at opnå kulstofneutralitet inden 2050. I tråd med denne politik søger man mere effektive og bæredygtige alternativer. Weltets Blackbody strålingsondol passer naturligt ind i denne politik og markedsforholdene i Danmark. Vi vil gerne fortælle jer, at mens støtten gennem varmepumpen forbliver, findes der en enklere og mere effektiv måde at opvarme på. Vandrør i varmepumpen ophober kalk, hvilket medfører varmetab og høje vedligeholdelsesomkostninger. Nu kan I lægge det tunge arbejde med at installere vandrør til side for en stund. Vi håber, at Weltets forslag vil hjælpe med at gøre jeres liv lettere og varmere. Vores produkt eksporteres allerede til 9 lande og anvendes i mere end 300 offentlige institutioner i Korea. Tak, Weltot CEO Kim Seon Kim. For at indgå en kontrakt sætter koreanske byggefirmaer dette produkt først.
Thank you.